DJ Crazy by Nine Shots Hardcore Pop. Gospoda matando vågat med Moses står der kan sættes det lige med dem særs dem der går og kommer nos det så vidt så blani gassen i domi nu må få bestemme den med sit så tæt på mig må vi så si forci dei mi bleskakker og gianter sekte hvor blakker most for si væsset på flymål serio Politicals a chemistek ne moga Ciste si veia samo forte in foga Zara dictere Politicals a chemistek post meia Na dulde sa tek po asan slama deia Zara dictere So si forci gaming bleskakker og gianter sekte hvor blakker nos for si væsset på flymål serio Really, but I told så har de gamle sætter sig op og sjovle sig med nem hvor mi væsset bort det hvor på næse til som så og posen er så hvorfor var nos disse så betobler kosser ni domi nu hvorfor bestemme drømmer sig det i så tæt på med boli so si forci de mi blestakker og gianter sekte hvor blakker nos for si væsset dos flymål serio Politicals a chemistek ne moga Ciste si veia samo forte in foga Zara dictere Politicals a chemistek post meia Na dulde sa tek to asan slama deia Zara dictere Na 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 Really, but my chocolate Politicals a chemistek ne moga Ciste si veia samo forte in foga Zara dictere Politicals a chemistek post meia Na dulde sa tek to asan slama deia Zara dictere Na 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 na